Hej alle sammen, og velkommen til den her YouTube-video! Vi har Theo med i dag. Der er noget stort i dag, og det er, at vi har været kærester i et helt år. Ej, vi har været kærester i et helt år, og derfor har vi tænkt os lave den her som en one year anniversary special. Ja. Hvor vi ligesom skal finde ud af, hvem der kender hinanden bedst. Så vi har lavet 20 spørgsmål hver, som vi stiller hinanden. Og den, der gætter flest rigtigt, vinder. Og taberen skal sige ja i en hel dag, som også bliver en YouTube-video. Ja. Så vi har hver taget vores telefoner, og så har vi skrevet 20 spørgsmål. Okay, ja. Men jeg tænker, skal vi ikke kom i gang. Hvem starter? Du må gerne starte. Okay. Hvad hed min kælerotte? Hvad? Har du fået kælerotte? Ej, stop. Freddy. Nej. Den hed Speedy Gonzales. Så står der 0. 0. Ja, 0. Okay, det var faktisk sjovt, du sagde det. Fordi nu kommer mit spørgsmål. Hvad hed mine to sumpskildpadder? Og det har vi også snakket om før. Nej, det ved jeg fandme ikke. Hvad var det, ja, lige nu? Jeg havde, da jeg var lille og boede hjemme i Aalborg nok for sådan 15 år siden, der havde jeg to sumpskildpadder, og de var pissøde. Og hvad hed de? Chip og Chap. Nej, de hed Speedy og Snobby. Ej, det vidste jeg godt, det vi har snakket. Ej, hvor irriterende. Nå, lol. Altså, du har vel også skrevet nogen, jeg godt kan. Mm. Vi har skrevet nogen, vi altid. Eller noget, vi har snakket om. Hvad er min livret? Det burde jeg jo kunne. Din livret er tørfisk. Ja. Ding, ding, ding. 1-0 til Nicolaj. 1-0 til mig. Det har blivet en god dag, når jeg... Fuck! Hvad er min største frygt? Hejer. Ja. 1-1. Ja. Hader hejer. Jeg er... Jeg står helt af. Altså, jeg kan knap nok... Vi har kanaler hernede lige for en lejlighed. Og jeg kan knap nok hoppe i der, uden at være bange for, der hejer. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er bare hunderad for dem. Hunderad for dem. Okay, hvad hedder min mor og far? Lene og Kenneth. Ja, jeg var ikke sikker på, at du kunne min fars navn. Nej, det kan jeg. Hvad er min øjenfarve? Den er blå og grøn. Grøn? Skal du ikke grøn? Jo, du er grøn på indersiden. Også lidt gul. 2-2. 2-2. Hvad er min drømme rejsedestination? Asien. Nej. Mexico. Fuck, det kunne jeg faktisk godt have sagt. 3-2. Til mig. Så får du den lige igen. Hvad er min livret? Sandwich. Ja, sandwich. Så er det jo 4-2 til mig. Det går lidt over det, synes jeg. Hvad ønsker jeg mig allermest? En hund. Nej. Jo. Nå, 10 minutter. Okay, 4-3. Hvor har jeg arbejdet i 4 år? McDonald's. Macaduden. Macaduden. 5-3. Hvilken sport har jeg gået til i flest år? Ridning. 5-4. Du kender mig. Hvis ikke jeg var kommet med i Paradise Hotel, hvilket tv-program var jeg? X on the Beach. Ellers blev tilbudt. X on the Beach. Og så havde vi stadig ikke mødt hinanden på en eller anden måde. Nej, så synes du var en virkelig taber. Hvad står der så? Står der 6-3. Den her er jeg lidt spændt på, fordi Nicolaj kludrer altid rundt i det her. Hvor mange mostre og onkler har jeg? 8. 6. Jeg havde den der, men jeg tænkte, nu smider jeg lige lidt ekstra på, fordi der er sikkert nogen her glemt. Jeg kunne have den flere end 6. Nej, så står der 7-3 til mig. Der står 5-3 lige nu til mig, og det er jo godt, at Nicolaj ved, hvor mange mostre og onkler jeg har. Men jeg havde også 6, men jeg smed bare lige 2 ekstra oveni, fordi jeg tænkte, der er sikkert nogen, jeg har glemt. Det er virkelig svært at finde rundt. Det der, hver gang jeg er på Mors, så bliver jeg kastet rundt på øen. Så jeg møder dem alle hist og pist der, og halvdelen af dem, det er veninder og venner af familien. Og så halvdelen af dem mostre og onkler, så jeg kan ikke helt finde rundt i det. Hvad vælger jeg helst? Sommerferie eller skiferie? Oh, den er faktisk lidt svær. Den er rigtig svær, fordi jeg ved, du elsker sol og sådan noget, men du elsker at stå på ski, så jeg tror faktisk, jeg vil sige skiferie, fordi der er du aktiv. Det er også rigtigt. Jeg kender min mand. Okay, nu skal jeg også tage i gang. Jeg kan godt mærke, at jeg har givet dig et alt for nemme spørgsmål. Hvor mange katte har jeg haft? 3. Bastian og Kylle. Vi står 2, mand. Fuck, siger så 3, mand. Så står der stadig 5-3 til mig. Det er godt, han lytter sådan efter, når jeg snakker. Jeg har givet dig virkelig nemme spørgsmål. Jeg har spurgt hende, har du givet mig svære spørgsmål, nemme spørgsmål? Hvad sådan, har du spurgt om, fordi jeg vidste, at jeg ville ende i den her situation, hvor jeg sidder. Hun kan svare ja på alt, og jeg kommer til at tænke, fuck mig. Hvor vil jeg helst hen lige nu? USA eller Asien? Asien. Ja. Hvilken by er jeg født og opvokset i? Sisle. Sejerslev. Ja, det er rigtigt. Og fordi han siger Sesle, så er det fordi, at på bunds, der hedder Sejerslev Sesle. Hvad hedder mine fætre? Fuck, jeg ved, jeg ikke kan den ene. Der er Marke, Magnus, og så er der Frederik Emil. Der er Mads, og så er der en mere. Det er Victoria, og det er fordi, I snakker jo ikke med dem. Sådan, eller, det er ikke nogen, jeg har mødt jo. Jeg har ikke mødt dem. Giv et bud så. Emil. Sikker. Nej, det er okay, jeg ikke sikker på. Okay, men du ved det ikke. Nej, det ved jeg ikke. Okay, han hedder Silas. Åh, oh, det vidste jeg godt! Men du mangler også Martin. Ej, Martin. Skuffende. Åh, revisor Martin. Virkelig skuffende. Revisor Martin. Det tror jeg ikke gider, at du kan. Ej, det var revisor Martin. Hvad hedder mine bedsteforældre?
Jeg skulle have spurgt om meget mere personlige spørgsmål, kan jeg mærke. Jeg vil hvad godt hedder vide dine bedsteforældre? De hedder... Aner det ikke. Jeg har ikke en fjernelse. Du ved hvad? Du ved med min... Bent! Han er jo ikke min rigtige bedstefar. Jesper. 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 Lone. Det er ikke min rigtige bedstemor. Freddy og Carl Ursula. Nej. Anne-Marie og Jens Åge. Hvilket shot kan jeg ikke fordrage? Sambuca. Pisse, jeg har også tænkt, der giver valgmuligheder. Men det var bare fordi, jeg havde sagt tequila eller sambuca. Men jeg hader sambuca. Det er som om, når jeg får en shot sambuca ned, så får jeg bare mavekrammer med det samme. Rigtigt, jeg kan ikke fordrage sambuca. Jeg hader det. Jeg hader det, jeg hader det. Det er mit yndlingsshot. Det er sambuca. Jeg hælder det lige ned. Det gør hun. Hun er ikke tålende. Det er sådan en helt anden sag. Okay, din tur. 8. Var 4. Det tegner ikke særlig godt i mine favører. Hvilket sygehus er jeg født på? What the fuck? Ej, det ved du godt, det har vi snakket om mange gange, skat. Fordi der ikke er noget sygehus på Mors. Thisted sygehus! Ja, og jeg skulle ikke have sagt, at der ikke var noget sygehus. Jamen, jeg vidste, det var Thisted eller Skive. Ja, det er rigtigt. Yes, man! 8-5. Hvilke to fag afslutter jeg med 12 i gymnasiet? Innovation og fuck, hvad er den sidste? Hvorfor har jeg sagt? Innovation og idræt. Fuck! Lord! Ja. Det havde du ikke regnet med. Nej. Idræt, siger sig selv. Athletic. Og innovation. Jeg har styr på hjernen. Men så er der andre fag, jeg ikke er så god i. Ja, som cirka alle andre. Nej, det er løgn. Hvilke efterskoler har jeg gået på? Hvad er det nu, den hedder? Du har gået på Vibro? Ja, samme som Mathias. Og så er du gået på... Hvad er den hedder? Ja, det skider jeg ikke sige. Altså, du har gået på to. Det er ikke Hornum. Det er heller ikke Haverslev. Det er heller ikke Haderslev. Kan du op? Ja. Åbibro og Thyland. Hold kæft, mand. Det er ikke så godt der. Hvilket fag var jeg ved at dumpe? Matematik. Så tæt på at dumpe matematik. Jeg er piv i landet til det. Har ikke fulgt med en eneste gang i en matematikteam. Og man på gymnasiet, så bruger man sådan matematikprogrammer, der hedder Inspire, brugte vi i hvert fald. Og jeg har ikke hørt efter en eneste gang, så da vi endelig åbnede matematikhæftet til den skriftlige eksamen, så stod der, at jeg skulle bruge Inspire, og så skulle jeg bare skrive alle formler ind, og så ville det egentlig være lige til. Problemet var bare, at jeg ikke vidste, hvordan man brugte Inspire. Så jeg sad med mit noteskrifte og sad og prøvede at lave alle mulige random formler. Så jeg fik halvanden delopgave rigtigt. Hvis der er nok 30 spørgsmål, så kan I selv se, det der, jeg ikke engang ved, jeg har levet i skole, så. Nej. Og det skal men jeg fik, jeg tror, jeg fik lige snedet op på et 0-0, så står 10-5. Du skal svare rigtigt på alle sammen, og jeg skal svare fejl på... Så begynder jeg andres matematik. Du skal i hvert fald svare rigtigt på mange. Hvad er min yndlingssang pt? I'm a little yellow fish in a deep blue sea. Help, I'm a fish. Det er rigtigt. Den har svaret du ikke rigtigt på, tror jeg. Når jeg tænker tilbage, hvilket fodboldhold er så det første, jeg nogensinde kunne huske? Eller hvad kan man sige sådan? Hvilket fodboldhold er det første, jeg nogensinde kan jeg huske? Er det sådan? Altså, er det din egen fodboldklub, eller det store klubber? Det er hvilken fodbold? Altså, det er fodboldklubber, når man kigger på fjernsynet. Hvilket fodboldhold er det Manchester første? Manchester United. Ah! Var det rigtigt? Hvor fuck vidste det? Jeg vidste heller ikke. Jeg tænkte bare noget andet end Barcelona. Fuck, hvor er du bare mega heldig. Jeg har aldrig holdt med Manchester United noget lortehold, by the way. Barcelona hele vejen. Men det første, jeg bare kan huske, det er bare, at jeg havde en nøglering, hvor der var en United-trøje på. Det er det første, jeg husker på fodbold. Fuck, hvor er du bare mega heldig. Har jeg nogensinde brækket noget, hvis jeg har været? Så nu skal jeg sige, hvad det er. Hvis jeg har brækket noget. Du har brækket. Hvad har jeg brækket? Din ankel. Ja, jeg har brækket noget. Jeg har brækket min albue, og det har jeg snakket om 1000 gange. Sagde du også forleden, at du brækkede din ankel? Nej, jeg forstod min ankel. Det tegner ikke særlig godt. Den er lidt sjov. Hvilket land har jeg besøgt flest gange? Spanien, Tyrkiet eller Grækenland? Det tror jeg, det er Tyrkiet. Brrr. Det er Spanien. Det er Spanien. Ja. Fuck! Spanien. Det var fordi, jeg tænkte, det var en snyder, fordi vi... Altså, jeg tænkte, det var også det, jeg tænkte, du ville tro. Irriterende! Hvad har jeg fået lavet i min krop? Alt. Nærmest alt. Der er ikke noget på den krop, der er ægte. Når Anne om 70 år sådan en gang død, så er de plastikflasker, I drikker af, det er sgu... Brug det inde. Det er generelt. Okay. Hvad har jeg fået? Bryster. Hæ. Læber. Hals. Så kigger du lige op noget for mig, som om jeg har fået lavet mine fødder. Jeg har fået sprøjt nogle ting ind i panden eller et eller andet, jeg ikke ved noget. Jeg siger det. 4 ting. Det er rigtigt. Yes! Jeg har selv glemt det med halsen. Det er fordi, jeg har fået... I ved, jeg har de her rynker. Og så har jeg fået Botox sprøjtet ind, og det skulle man så have over flere gange. Men så blev jeg så irriteret, fordi efter 2 uger, der kunne jeg ikke holde min hals. Jeg kunne ikke spænde min muskel, så hver gang jeg sådan kom lidt for langt tilbage, så er jeg sådan lidt over. Så det har jeg ikke fået gjort igen, og det har ikke hjulpet, kan jeg se. Ja. Hvilken film har jeg set flest gange?
Kom med bud. The Social Network. Nej, jeg har set det engang. Jamen, jeg ved det ikke. En verden udenfor. Shawshank Redemption. Der har jeg set fucking mange gange. Kæmpe god film. Hvad større sko bruger jeg? Det er lidt sådan noget. Mm-hmm. Jo, fordi det kommer lidt an på skoen. Fordi du bruger både 37 og 38. Jeg bruger 36 og nogle gange 37, hvis det er sko, der er små i størrelsen. Hvad sagde jeg til dig på hotellet i Mexico, at der ville ske, når vi kom hjem? At vi ville kæreste. Ja. Og prøv at se her, lidt over et år efter, der sidder jeg, og jeg har kraftedet mig stadigvæk ret. Altså, jeg klager ikke. Slet ikke, når hun smider tøjet, så klager jeg slet ikke. Nu op. Og når hun er glad, så klager jeg heller ikke. Så er hun virkelig glad. Der er noget, der er gået op for os hjemme i den her hytte. Det er, at vi har det godt, når Anne har det godt. Vi spiser, når Anne er sulten. Og vi sover, når Anne hun er træt. Ej, hold nu kæft. Det er da rigtigt. Nej. Det går lidt efter hende. Jeg ved ikke, har I drenge derude med kærester også sådan? At sådan som I har det, det er lidt afhængigt af, hvordan jeres kæreste har det. Happy wife, happy life. Altså drenge, hvis I har det sådan derude med, at jeres kæreste, det går lidt som jeres kæreste har det. Prøv lige at skrive det hernede, fordi jeg vil godt vide, om jeg er den eneste, der har det sådan. Jeg tror ikke, du er. At du har 12. Jamen, du skal også lade være med at sidde. Du skal også bare lade være med at kigge. Gider du godt lade være med at sidde sådan her? Jeg kan simpelthen se det. Du kan sidde sådan her. Du skal ikke sidde sådan her nede foran mig. Gider du godt lade være med? Nej, fordi du bliver sur på mig og siger, at jeg kigger, men du gør, når du sidder så nær med telefonen. Det gør du selv. Jeg kender en person, der har så meget dobbeltmoral i sig som hende der. Det er imponerende. Der blev du fanget direkte i at gøre det. Jeg synes, det bedste, der er sket på vores forhold, det er det, fordi alle de ting, hun siger, hun ikke gør, så siger jeg bare, prøv at kigge på kameraet. 12-7. Jeg har 3 spørgsmål tilbage. 4 spørgsmål tilbage. 4. Ja. Du kan ikke vinde. Jeg kan ikke vinde. Nej. Hvor mange søskende har jeg, og hvad hedder de? Det er stød igen, fordi en af dem har jeg aldrig mødt, og hun snakker aldrig om hende. Men hvor mange søskende har jeg? Du har 2. Ja, og hvad hedder de? Tissemikkel. Theo. Tissemikkel. Min lillebror hedder Mikkel. Mikkel, og jeg vil sige Natasha. Hvad siger Natasha? Ja, det hedder hendes mor, men hun hedder Rebecca. Rebecca, det vidste jeg godt. Hvem er min yndlings fodboldspiller fra Barcelona nogensinde? Fuck. Jeg ved godt, du skulle sige Martin Målmaskinen. Det er der også lige nu, Martin. Hvis du ser det her, hit me up, så vil jeg gerne have en signeret trøje. Det er jo Lionel Messi. Nej. Det er bare sagt det. Det er Xavi. Du har sagt det. Ej, hvem er det så? Zlatan Ibrahimovic. Jeg elsker Zlatan, han er fucking ideal. Hvad kan jeg bedst lide ved mig selv? Dine øjne. Er det dem, vi så? Ja, det er mine tænder. Det er mine tænder. Det er fordi, hun har så fucking flot nogle øjne. Jeg var sikker på, at du ville sige bryster, fordi jeg lige har fået dem. Nej, fordi det er jo ikke ægte. Altså, det kan ikke være yndlingsting. Hvad er min største drøm? At blive millionær, og jeg er hjemmegående husmor. Ja, bare være fucking rig. Og Anne, hun bare er hjemmegående husmor, der bare passer på børn og hunden. Og så for poolen, den er klar til, når jeg kommer hjem og sådan noget. Det er den største drøm. Så har vi den poolmand til, skat. En poolmand. Det er min største drøm. Okay. Apropos mine bryster. Hvor mange milliliter? 345. Korrekt. Hvor mange milliliter har jeg i mine bryster? Jeg har 345. Hvilket implantat er det? Dråbeform. Mhm. Godt, skat. Vil jeg helst være rig og ulykkelig, eller fattig og glad? Fattig og glad. Og det er du sikker på? Ja, det er jeg sikker på. Det er du fuldstændig ret i. Var det alle? Nej, jeg mangler en. Okay. Det er den sidste. Hvad er min yndlingsgenre i film? Hvad er din yndlingsgenre i film? Det er jo sådan noget Harry Potter og mærkeligt science fiction pis. Science fiction. Sidste spørgsmål, som jeg tager her fra hoften. Hvad ville jeg gerne være, da jeg var mindre? Professionel fodboldspiller. Du vil gerne have en sandwichbar. Det har jeg også gerne vil, men det var ikke, da jeg var mindre. Ja. Jeg vil gerne være skuespiller. Det er rigtigt, at han har faktisk været til casting. Ja. Været oprettet på sådan nogle sider. Været oprettet på sådan nogle sider, så man kunne blive scoutet, hvis der lige skulle være en film, man lige passede til. Det var der aldrig. Så jeg har aldrig været skuespiller, men jeg har været med i Ramachan, da jeg var mindre. Jeg var på Ramachan høvdingboldholdet. Så hvis der er nogen, der kan genkende mig fra TV før, så er det Ramachan. Vi var på bootcamp på Egholm i Aalborg og det hele. Alle synes, det var rigtig sejt. Ligesom hun selv ikke synes, det er sejt, jeg har lavet musik, eller har lavet lidt DJ, eller hvad har jeg mere lavet, der har været 12 tider. Hun synes selv ikke, det var fedt, jeg lavede YouTube før. Ej, det er da klart, når I står og synger kids-sange, står med en cola og ryster i skoven og spiser en sandwich. Altså, det mest fucked up nogensinde. Ja. Jeg synes, det var sjovt. Ja, og lavet en sang, der hedder Megan Fox og Gina Tico. Og... ja, Gina Tico. Hvordan sagde jeg det? Nej, jeg skulle til at sige
Megan Fox og Jet Set og Dubai. Tina Chikova, hvor kom det fra? Ja, og så var han jo også meget kendt TikToker før. Ej, det har jeg aldrig været. Jeg synes også, det var så kikset, at jeg havde lavet TikTok. Men som I nok kan række ud, så har vi vinderen herover. Det er mig. Jeg har vundet. Jeg har vundet! Du skal sige ja en hel dag. Skal vi lige tage stillingen? Nikolaj har 9. Kan I få en trummehjul, hvor mange du har? 15 rigtige. Det vil så sige, at... Jeg kender min kæreste bedst. Eller at du har stillet nogle lidt svære spørgsmål. Nej. Jeg skulle have, vi er nødt til at lave en par tour den her på et tidspunkt, fordi hold kæft, hvor kunne jeg stille nogle meget svære spørgsmål. Nej, men i hvert fald, jeg tabte den her big time, og det vil sige, Anne har vundet 15-9, og jeg skal sige ja til hende en helt fucking dag, hvor hun altså må bestemme alt, hvad der skal gøres. Klart, hvis du kommer og siger, at jeg vil have en hund, så bliver jeg måske en lille smule presset. Men jeg tænker, hun nok skal finde på nogle andre ting, som presser mig ret meget. Nogle ting, som presser mig ret meget. Jeg har lavet en god en. Så det skal jeg lade til. Det bliver en video, der kommer også meget, meget snart. Jeg tænker, om en uges tid eller sådan kommer den. Ja. Så den skal I glæde til. Og indtil da... Så skal I like, subscribe, hvis I kan lide videoen. Like, subscribe videoen. Og hvis I har nogle sindssygt gode idéer til Anne, hvad hun kunne spørge mig om på dagen, så skriv det ned i kommentaren. Ja. Og de må gerne være grove. De må ikke være grove. Prøv at holde med mig her. I hvert fald tak, fordi I så med. Pisse hyggelig lille ferie. Hvad? Pisse hyggelig lille ferie. Det er så god. Vi sejlede lige nu. Vi har lagt syg et par dage, så vi er lidt rundt på gulvet. Rundt på gulvet. Ja. Tak, fordi I så med. Glæder jeg til at se i næste video. Det glæder vi i hvert fald. Vi er i hvert fald til. Farvel for os og Theo. Husk at like, subscribe og tjek de gamle videoer ud. Vi ses. Hej.